Jeg hedder Helle. I dag vil jeg fortælle om Time Bomb, et lille spil for 4-6 spillere. Det tager 1 minut til kvarter 20 minutter, sjældent mere. Og det er et, synes jeg, ret underholdende spil, hvor alle er med i spillet hele tiden. Lad os se på, hvordan Time Bomb det spilles. Og det her, det er så kortene, der følger med i Time Bomb. Man har nogle terrorister, dem er der 2 af. Så har man noget SWAT-team, det er der 4 af alt. Så har vi nogle succeser, det som SWAT-teamene de prøver at finde. Så har vi en bombe, den som terroristen meget gerne vil have, det bliver fundet. Og så har vi nogle safe-kort. Og til et 4-personers spil, der bruger man 3 SWAT og 2 terrorister og 4 succeser, en bombe og så 15 safe-kort. De andre heroppe, der lægger vi til side, de vil blive brugt i, hvis man spiller med 5 eller med 6 spillere, så vil der skulle nogle flere kort med i spillet. Dem lægger jeg lige til siden. Så tager man alle safe-kortene, man tager bomben, man tager de 4 succeser. Det gælder for SWAT-teamet om at finde de 4 succeser, og som sagt for terroristen om at finde bomben i stakken her. Så blander man kortene her, sådan der. Så tager man de 4 kort, eller 5 kort her, det vil sige et 4-personers spil, så kan der være enten 1 eller 2 terrorister, og så tilsvarende enten 2 eller 3 fra SWAT-teamet af. Så man kan risikere, at der kun er en terrorist. Det kan også være, at der er 2, så man er 2 mod 2. Så sætter vi op her til et 4-personers spil. Hver person de får lige en rolle, og så bliver det ene kort lagt til siden. Nu kan vi lige se for sjov. Den første blev SWAT. Det næste blev SWAT. Denne her blev en terrorist. Og den sidste blev også en terrorist. Så i det her spil, der vil der være 2 terrorister på spil. Sådan der. Så tager man kortene og blander, og så giver man 5 kort per person. Hver person kigger så på sin kort og ser, hvad de har. Se, den her person har fået 2 succeser og 3 safe. Så blander hver person sit kort og lægger dem ned foran sig på den her måde. Og det samme gør de andre herovre. Ups, herover var der en person, der havde bomben. Og det herovre, det var så en SWAT-team. Så denne her person ønsker ikke, at der skal blive klippet herover. Og de andre, der var en succes hos den ene SWAT-team her. Jeg har lagt et kort derovre, så man kan nok lige se dem. Skubber dem lidt til der sådan her. Sådan der. Det vil sige, at den her terrorist vil også have en succes. Så der er 2 succeser, en bombe herover, en succes og en succes. Og de 2 her, de var terrorister, og det var en SWAT-team og en SWAT-team. Selve spillet fungerer så på den måde, at en starter med den her nipper, den person, der sidst sprang i luften. Der er ikke nogen af dem, der har været sprunget i luften endnu, så lad os sige, at den spiller, der sidder her, starter. Spilleren her vil spørge de andre spillere, om de har noget godt, om de har nogle succeser. Og hver spiller skal så sige, for eksempel vil terroristen herovre sige, jeg har ikke noget her, jeg har kun safe, der er ikke noget spændende. For de ønsker ikke, at SWAT-teamet skal finde den succes, de har liggende herovre. Det samme kunne denne herovre sige. Og ham herovre, han vil sige, ved du hvad, jeg har heller ikke noget succes, jeg synes ikke, du skal klippe over hos mig. Og hvis man siger for eksempel, at jeg synes ikke, du skal klippe, så kan der være en indikation af, at måske ligger bomben herovre. Det vil sige, så vil terroristerne være interesseret i at klippe her, men det vil SWAT-teamet ikke. Og hvis de så gør det, så kan man jo så mistænke dem for, om de nu også er terrorist, siden de klipper herover. Så ham her, han er lidt i tvivl, fordi der er ikke rigtig nogen af dem, der er bekendtgjort, at de har nogle succeser. Denne herovre sagde, at han ikke synes, man skulle klippe. De herovre havde ikke noget, så han blev nødt til at klippe et sted. Så han klippede måske herover. Så bliver den her med rundt, og det var en safe. Og den næste vælger så at klippe. Han er måske lidt modig og klipper herover. Og det var en safe. Ham, der sidder herover, kan jo så også spørge den sidste person,
som så vil sige, jeg har masser af succes, bare klip trygt over hos mig. Så vil han nok vælge at klippe herover. Og der var en succes. Og ham her, han er lidt mister. Han har ikke lyst til at klipperen skal ende herover, fordi den, der bliver klippet hos, nu var det safe herover, må klippe videre hos en anden person. Så den går ligesom hen til den, der har klippet hos, som så må sende den videre. Så den her person vælger måske at sige, at jeg klipper hos dig. Nej, det var farligt at klippe der. Og nu er det sidste kort. Der bliver klippet 4 kort. 1 kort per spiller, og så blander man kortene igen. Så hvis nu han klippede her, så bliver den safe med rundt. Så samler man kortene ind, og man kan ligesom samle sammen med succeserne. Der er fået en succes, og så er der bare en masse safe. Så bliver alle kort samlet sammen, og så bliver der givet igen. Så nu får alle personer nye kort, og bomben kan nu komme over et andet sted. Den her gang får man så bare et kort mindre, det vil sige 4 kort. Og vi kan se, og han har masser af succes igen. 2 succeser. Så blander vi dem. Og han fik sørmebomben igen. Sådan der. Og det vil sige herover, der var der også en succes. De bliver blandet ned. Og herover, der var der rent safe. Ikke noget at komme efter der. Men til gengæld er det også sikkert. Og så er det ham her, der starter, den der blev klippet hos sidst. Og han vil så spørge, jamen har du noget spændende herovre? Masser af succes. Der er bare safe herover, fordi han er lidt bange for, at terroristerne måske skal klippe hos ham. Så i stedet for at sige, at det er farligt, siger han bare, at det kun er safe. Ham herovre vil sige, det er bare safe. Så kan det være, at den her terrorist siger, at jeg vil gerne virke som om jeg er en SWAT-team. De har ikke nogen mistanke om, at jeg ikke skulle være god. Så det kan være, at jeg bare siger, så klipper jeg herover. Sådan så jeg får lidt goodwill. Og der fandt vi sørme en succes til. Ham herovre, sikkert, han siger godt nok safe. Ham derovre har vi mistanke om at terrorist, så har vi ikke lyst til at klippe hos. Og han sagde, at han bare er safe. Så tror jeg faktisk, at jeg klipper over hos dig. Og så vinder vi rundt her. Og så kunne det godt være, at ham her synes, I måske skulle klippe hos hinanden den her gang. Så vi prøver at klippe herover. Og det var også en safe. Og så klipper ham her herover. Og sådan fortsætter spillet, indtil at der er fundet 4 succeser, eller at man får ramt en bombe. Her, nu der er der klippet 4 kort igen, så vil man så samle alle kortene sammen. Og nu se, nu havde vi 2 succeser, vi mangler stadigvæk at finde 2 fra SWAT-teamet. Kortene vil så blive blandet igen. Og nu bliver der jo færre og færre kort mellem hænderne. Og der var en succes herover. Og så lægger de kortene op, og alle sammen. Og så udspørger man igen, om hvorhen det er sikkert at klippe. Og så fortsætter spillet, indtil der bliver fundet 2 succeser mere, eller nok det mest, det der i hvert fald sker flest gange, når vi spiller, at man får ramt en bombe. Og det var så Time Bomb. Et lille, kaotisk, hurtigt spil. Det er et, synes jeg, meget underholdende spil, og jeg kan godt lide det der med, at alle er med i spillet hele tiden. Der bliver snakket meget, og det der med, hvem man nu kan stole på, og man ikke kan stole på, og er man ny og har ikke prøvet at spille sådan nogle traderspil før, så synes jeg, at Time Bomb er en god måde at introducere det på, fordi man vil hurtigt kunne spille en del spil, og så bliver man SWAT den ene gang, og så bliver man terrorist den anden gang, og hos os, der tenderer det til, at SWAT-teamet har lidt sværere ved at vinde, end terroristerne har. Så det er gerne terroristerne, der vinder en del, og så kører vi altid, at vi bliver nødt til at spille, indtil SWAT-teamet også har vundet. Og det kan godt tage et par spil, før det lader sig gøre, fordi det er lidt sværere for SWAT-teamet. Det er lidt nemmere for terroristerne at få fundet bomben, end det er for SWAT-teamet at få fundet det antal succeser, de nu skal finde. Jeg skal så måske lige sige, at Time Bomb, det er ikke lige et spil, du kan få fat i under det her navn. Time Bomb bliver optrykt i en anden udgave, som hedder Don't Mess with Cthulhu. Og selve spilmekanikken er det samme.
Men temaet er et andet. Så det vil nok være den udgave, man skal ud og have fat i. Hvis man selvfølgelig er interesseret i at have spillet. Men jeg kan i hvert fald klart anbefale det, og det dur sammen med familie, det dur sammen med venner, det er nemt at have med, det fylder ikke særlig meget. Så det er et dejligt rejsespil også, og vi har det i hvert fald sjovt, og man skal huske at tage det netop som et lille sjovt, hyggeligt spil. Der er ikke nogen stor dybde i spillet på den måde, det er mere sjov, og det der med, hvem kan man stole på, hvem kan man ikke stole på, og når man nu klipper de her ledninger over, jamen er det nu bomben, eller er der en succes, eller bare en safe. Jeg synes, det er et godt lille spil. Det kan jeg i hvert fald også klart anbefale. Time Bomb.